Alle former for doping er ulovlige, på grund af de helbredsmæssige konsekvenser. Det er næsten udelukkende professionelle idrætsfolk, der bruger det, men der er også mange privatpersoner, der bruger det i idrætscentrene for at få hurtigere resultater ved deres træning. Konsekvenser af doping. Man kan ikke få børn, det ødelægger kroppen indeni, man bliver hurtigere gammel, man kan få leversvægt, hvilket er dødeligt. Man bliver meget aggressiv og får humørsvingninger. Man kan få ømme knuder i brystet og ændret hårvækst. EPO. Man laver flere røde blodlegemer, som er det, der optager ilt. Det betyder, at man kan trække vejret hurtigere, og man får mere energi. Bloddoping. Bloddoping er, når man tager en halv liter blod en gang om måneden, og så når man skal være med i en konkurrence, pumper man alt blod tilbage igen, så man får ekstra blod. Det gør også sådan, at man får mere ilt rundt i kroppen, hvilket gør, at man kan trække vejret hurtigere, og man får mere energi. Steroider. Man skal ikke træne så meget for at få store muskler, men det gør også, at ens muskler kan blive større, end de naturligt vil være, hvilket er meget usundt.